Det her det er hårdt at fortælle. Men jeg har en hemmelighed, jeg lige skal dele ud til jer. Jeg ser titlen. Der står min seksualitet. Og med det vil jeg bare sige, at jeg... Det er fordi, det er ret hårdt at fortælle. Men jeg... Straight. Der bliver clickbaitet. Ej, det er ikke derfor, vi er. Jeg prøver bare at lave det. Det er ikke... Altså, respekt til folk, der gør det, ikke? Men der er alt for mange videoer for tiden. Men respekt alligevel. Det her er bare en update-video. Jeg prøver bare at få jer til at klikke på den. Der skal nogle ting. Jeg har nogle videoer med Ben og nogle videoer med Asbjørn, der jeg skal optage med Eriksen og Sigurd. Så vi regner med at streame på lørdag. Håber i hvert fald, at det kunne være så nice. Jeg håber, jeg kan streame, men jeg ved det ikke. Men jeg håber i hvert fald, at jeg kan streame på lørdag, fordi det vil være så fedt at have Eriksen og Sigurd med på en stream. Men som I kan se, det der er sket var, at intet er slemt. En af vores sange er ramt 1000 visninger, det er bare et billedvideo, det er så nice. Det skal fejres. Så jeg lovede, at det vil blive den nye single, og det er den nu. Det er den nye single. Så jeg vil sige, på fredag kommer der musikvideo. Ikke en der slem, men den næste single. Men vi skal have gjort det album færdigt, fordi vi er blevet færdige med det tredje album. Og jeg vil gerne have det ud i år, men det ligner lidt, det bliver måske først næste år, hvis vi er. Jeg skal optage musikvideo til, og når de er optaget, så lover jeg jer, at det tredje album kommer ud. Og vi arbejder også på et akustisk album med masser af klaver, guitar og det hele. Hvor der ikke er noget beat, men bare instrumenter. Det kunne være så nice. Og så synes jeg, vores julealbum lige her, det har fået okay streams, men det er ikke streamet nok. Så hvis I, nu er det snart jul, så hvis I streamer det her, I kan lige tjekke det her. Og så arbejder jeg også på et projekt, 11 sange. Det er ikke et album, det er et diss track album. Og jeg vil ikke spole det med diss track, men man skal diss tracks, men jeg kan sige, at det er ikke sikkert, at det kommer ud i år, men hvis det gør, hvis bare en af dem gør, kunne det være nice. Ikke? Det første diss track, det er med Sigurd og Eriksen. Det bliver ild. Det bliver ild. Så hvad er planerne? Grunden til, at jeg uploader 4 gange, eller maybe 5 gange i den her uge, det er fordi, jeg har slagget meget. Nu er jeg tid, jeg vil bruge for at komme i gang igen, så derfor tænker jeg, nu skal en video klar. Så derfor, siden jeg ikke klarede det, hver gang jeg ikke klarede det, skal komme 4 videoer ugen efter. Minimum. On stream. Ja. Og måndag mandag, lad os se, om vi kan lave måndag mandag igen på mandag, fordi jeg tror ikke, jeg skal noget. Så er der sådan en måndag mandag på mandag. Det var alt, hvad jeg havde at sige. Det var måske den mest interessante video. I ved altså, om jeg er straight lige nu. Så husk at like den her video. Husk at subscribe. Husk at se nogle andre videoer, fordi den her er nok den endelig kedeligste. Så jeg har masser af fede videoer. Så tjek det ud i hvert fald. Og vi ses alle sammen. Hej.